Jeg hedder David, og jeg er direktør i Online Cargo, som jeg har været med til at starte i 2015. Efter en længere periode som speditør, så blev jeg træt af de store organisationer og fik så muligheden for at være med i en iværksættervirksomhed, som jeg tog. Vi sidder i dag ude i Ishøj og håndterer alle former for transporter. Vi har brugt Cargoflux siden 2015, fra den dag vi åbnede dørene. Selve udvælgelsen skete inden at vi egentlig åbnede, og så vi havde systemet på plads inden. Vi fandt 3 kandidater af systemer, som vi holdt op mod hinanden. Og igennem udvælgelsesperioden så fandt vi ret hurtigt ud af, at Cargoflux var det system, der spændte bredest og kunne give os de løsninger, som vi havde behov for på daværende tidspunkt. Cargoflux har sparet os gevaldigt meget tid, og ved at spare os tid, så sparer vi også ansættelser og ansatte. Ikke at vi ikke vil have det, men vi har en klar vision om, at vi skal tænke smartere og nyt og anderledes, og det er her, hvor vi kan gå ind og adskille os. De automatiserer alle vores booking flows lige fra kunden til afregningsproceduren. Vi vil altid anbefale Cargoflux, og vi anbefaler både Cargoflux til vores samarbejdspartnere, men også til